læse det igen? Kære Oscar. Hvem er det? Jeg ønsker mig et æg. Et påskeæg. Med rigtig skæg. Et æg, ja, med skæg. Til påske vil jeg have det. Men kan du gætte prikker? Selvom de nok stikker, så bliver ægget dit. Kvittevidt. Mit navn, det står med prikker. Der er 6 prikker. Oscar. Der står kvittevidt. Kan du finde dit bogstav nogle steder? Ja. Dit navn starter med O, ikke? Hvem tror du det er fra, Oscar? Er det fra farmor?